Yeah, så er vi tilbage. I Nepal, det er 40 år siden. Her centrum er, ligner meget det, som jeg husker. Eller sådan, som jeg husker det. Det er selvfølgelig stadig beskidt. Og her har vi... Hvor blev han af? Så har vi her vores guide. And your name? Brokas. Okay, this is a small camera. Ja, så det er to hindu-templer fra 1600-tallet er det faktisk. 1700. Og her har vi det andet. Ja, det er så Shiva her, Shiva-templet. Og herinde så kongen i sin tid og holdt sin position. Her har vi Hanuman nede og The Golden Gate, altså ind til endnu et Vishnu-tempel. Hold on. Ja. Så Nepal er jo primært hinduistisk, og det er det, de her templer, de symboliserer, kan man sige. Så har vi Hanuman hernede. Hanuman, abegud. Where is your bigger suit than child? Se, sådan ser det ud. I Nepal. Når man sidder på terrassen. Og holder siesta. Nu har vi godt nok en, hvad hedder det? En grim baggrund. Lige der. Når du har taget det grimme hus i, bare som baggrund, at vi skulle have byttet plads. Ja, vi skulle have byttet plads. Skal lige vente rundt, så vi kan se, hvor fint ja, bor. Det må vi heller gøre. Jeg ved ikke, om jeg har dig sådan. Nej, det vil vise sig, når vi kommer hjem. Jamen, det har jeg. Ja, nu fyrer du. Jamen, jeg sidder bare her og slapper i. Ja, det gør du da. En lille bjergby i Nepal. Ja, Samai. Samai. Vi har lige været på en... lille trekkingtur. Ja. Ganske lille. 10 ja. Kilometer, tror vi nok. Ja. Op på, og rundt om et bjerg. Ja. Og så har vi fået frokost. Ja. Og vi får det helt serveret. Ja, fantastisk. Der er tre gutter, der plejer os. Ja. Servicerer os. Mm. Det er så dejligt. Det er simpelthen bare så fedt. Ja. Så nu sidder vi bare her og slår ja. Tiden ihjel. Ja, vi er nødt til at gå op i byen en gang til. Ja, det er næsten pisket til. Ja. Vi skal rejse i morgen. Ja, til... Nubakot. Nubakot. En kongeby. Det er en kongeby, ja. Og vi skal se et kongeslot. Formentlig. Var det ikke det, du sagde? Jo. Durbar Square kalder vi det. Men det er det. Ja. Ja. Er det gået godt så langt? Oh, det er gået fantastisk. Ja. Nu skal vi se, om kommer Peter. Hvad er det? Hvad har vi her? Ja, hvad har vi her? Skal vi ryge en hashpipe eller noget? Nej. Er det bambus? Hvad har vi? Nej. Nej. Det er sukkerrør. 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 Det er løgn. Ej, hvor er det så fint. Er det sukkerrør? Det må vi lige se på. Sukkerpind. Ja. Ja. Fantastisk. Nu skal jeg se, om jeg kan slukke den her. Det gør vi nu. Ja, det er sgu da sødt. Ej, det er sukkerrør. Hvor fandt du dem henne? Ja, vi er kommet til Bandipur. Og sidder på Mountain View. Muligvis Resort Hotel. Der er Mountain View. Jeg sidder faktisk her og kigger ud på
hvad bliver det, 8 km høje bjerge i cirka 1100 meters højde. Det giver ret god mening. Vi kigger mod nord. Vi har begge to lige fået et dejligt bad. Jeg vil tro, at det her det er luksushotellet i Bandipur. Det er i hvert fald det, der ligger med den smukkeste udsigt. Og det er godt nok gammelt, fordi det kan man se på nøglerne. Altså til hotelværelset. Men det, jeg vil sige, var, at det er jo fedt at få et bad. Oven på 3 nætters homestay. Altså de 2 første i Simi Banyang. Noget af den stil. Og det sidste i Nuvakot. Det sidste i Nuvakot, der var der altså meget, der var det meget primitivt. Fordi der havde de ikke fået installeret noget toilet. Og badet og det såkaldte toilet er lukket, men det var i gården. Og vi kunne ikke sidde på en normal stol. Vi sad på en taburet, sådan en klapstol. Klapstol, ja. Men det var ikke en normal klapstol. Det var jo en mini-klapstol. Det var det, der gjorde det så helt specielt. Sanne og jeg var lidt beskeden og tog de smalle senge. 60 cm, hvis jeg tæller det hele med, tror jeg. Hver gang jeg vendte mig i hvert fald, så røg jeg ud over kanten. Jeg kunne lige være i sengen. Hovedpuden var en sandsæk. Og hovedpuden var en sandsæk, som sanden siger. Og dynen var lige så tung. Og dynen var lige så tung. Okay. Skyer der altså til derude? Det skyer til, ja. Så vi har svært ved, eller det begynder at skyde til henover de 8 km høje bjerge. Det var sådan set dem, jeg meget gerne ville have. Sand skulle se, og jeg gerne ville gense. Det bjerge, vi har her, det skal jeg sådan set helt til. Hvad hedder det? Der er Darjeeling for at se. Og der mener jeg end ikke, at det var så tæt på. Jeg tror faktisk, der var længere til Kashinjunga, end vi er nu. Så de bjerge, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. De ligger altså muligvis nord for, eller også øst for Annapurna-kæden, fordi jeg kigger mod nord her. Og mod vest har vi Fishtail og Annapurna-bjergene. Ja. Og de er dækket af skyer. Jeg kunne prøve, om jeg kan skifte viewet bare lige kort. Tilbage, altså efter de 3 dage deroppe, så har jeg følt mig lidt i hvert fald i dag, specielt som en rigtig nepaleser. Og det skal forstå sådan, at man er støvet og beskidt og har ikke været badet. Det gør jeg ikke lige nu. Nu har jeg fået rent tøj på, rent bukser, undertøj. Det er jo helt forrygende. Hvad kan vi sige om Nepal ellers? Altså, jeg var lidt skuffet lige i starten, kan jeg huske, over Kathmandu, fordi det var jo slet ikke sådan, som jeg synes, det skulle være. Men sådan kan man jo ikke sige. Det ved jeg jo godt. Til gengæld har vi fået valuta for pengene, specielt oppe i bondelandsbyen. Altså, som var svært tilgængelig. Så meget der, Banyang, det var helt grotesk at køre derop. Og der var selvfølgelig ikke noget asfalt. Der var ikke noget asfalt på vejen op. Det var... Altså selv de der veje i, hvad hedder det, Vietnam, de kommer til at se helt fine ud. Det var næsten et mareridt at køre. Og oppe i byen, der var det jo mudder. Det var det, af gaderne. Der var jo intet andet. Men bussen kørte der. Men det var alle pengene værd. Det har været hele rejsen værd at være deroppe, faktisk. Og selvfølgelig næsten hele rejsen værd, fordi det, der gør hele rejsen værd, det er jo at se Himalaya-bjergene. Og det har vi gjort nu. Så nu mangler vi sådan set kun at se junglen. Det glæder vi os til. Det blev ikke til en videodagbog i år, men et lille tilbageblik her, hvor vi, hvad dag er det, var vi i dag? Den 12. Hvad dag er det? Onsdag måske?
Hvad? Jeg tror, det er den 13. Er det den 13? Det kan jeg se, ja. Onsdag. Gætter vi på. Vi må nok hellere følge med i det, så vi kan nå det rigtige fly hjem. Men må det ikke, det går? Det er den 12. Det er den 12, ja. Det er det. Ja. Vi må ellers se på drukkekarpen, så vi se, hvad vi skal lave resten af eftermiddag. Hvad er klokken? 3. Klokken er 3. Ja, slut. Nej, 3:30. Den er 3:30. Mm-hmm. Ja. Ja, hej. Hej. Vi er kommet til Sidang Adventure Resort. Klokken er lidt over 11 nu. Vi er lige på værelset. Jeg synes faktisk, vi har haft en lidt hård tur hernede. Jeg kunne ikke lide den der biltur med alle de. Der var fandme meget huller i vejen. Ja. Og dårlige veje. Ja. Det var der. Og så var der faktisk to ulykker på vej. Det var heller ikke. To ulykker, vi så på vej. Ja. Og den ene var slem. Den ene var helt smadret, den anden var bare røget grusten. Det var bare røget grusten. Der har de... Det har været slemt, når de har slået sig derinde nu. Ja. Men det... Men altså, der er jo ikke nogen... Altså, der er ingen fartgrænser hernede, og der er ikke nogen... jeg tror ikke, der er nogen færdselsregler inden. Man kører venstre side, og så må man klare sig så godt, man kan. Men de tager hensyn, og hvis man overhaler, der kommer ind imod en, så tager de hensyn, og så bremser ned. Og, men hold da op, det er godt nok anderledes end derinde. Ja. Ellers fik vi jo ikke set... Vi fik ikke set fishtailen. Hvad fik vi ikke set? Fishtailen. Nej. Bjerget. Fordi det var overskyet. Nu har vi rejst helt til Nepal for at se Himalaya-bjerget, og især fiskehælen, ja. Den må vi se på gamle billeder. Der var simpelthen en sky, der lå lige så fint ud over den hele dagen i går. Selvom det var godt vejr, vi havde fint vejr. Ja. Og der var rigtig mange andre steder om år. Ja. Der var skyfrit, men ikke lige der. Nej. Men ellers var det hotel, vi havde der. Det var fint nok, vi boede rigtig fint. Ja, det var fornemt. Og det var faktisk også, synes jeg, selvom de skrev, at det ikke var nogen hyggelig by, som var sådan okay. Ja, det var det. Specielt fordi, ja, det vi så, fordi den var ren. Ja, det var rent og pænt, og vi fik handlet lidt ind, og ja, det er rigtigt. Købte en lille rygsæk, og ned og fik en vest, og vi fik tæpper. Og et par tæpper, ja. Ja, jakkboksetæpper, uldtæpper. Ja. Det glæder vi os til at se, hvordan det ser ud i vores sofa derinde. Ja. Det er sgu da lidt spændende. Så var vi nede og se Davy vandfaldet. Det synes jeg faktisk var lidt sjovt. Et indvendigt vandfald, der var under jorden i en kæmpe grotte. Ja, ja. Og bagefter kunne man så gå op og så se det, hvor det faldt ned i, i grotten. Ja, det var meget spændende. Og vi havde fået vores chauffør med, han indvildede i at køre stående, så det var helt fint. Til gengæld var jeg skuffet over den Tibetan refugee camp der. Ja. Det var i flygtningelejrene, hvor tibetanerne boede. Snakkede med en kvinde, som var født der, havde boet der altid og kunne aldrig komme hjem, fordi hun havde ikke haft en statsborgerskab, ingen pas, ingenting. Ingenting, nej. Ingenting. Som hun sagde, I live in the middle. Ja. I'm not a Nepalese, and I'm not a Tibetan. Tibetan hedder det. Nå. Det var lidt bestemmende. Ja, det var det. Var altid. Så købte jeg et fint armbånd. Nå ja, det købte du af en tibetaner. En lille tibetansk kvinde, der sad nede ved en sø. Nede ved søen, ja. Vi var ikke ude at sejle. Det kostede den store sum af 24 kroner, altså. Ej. Jo, hvad gav du? 200? Nej. Nej, slet ikke. 200, det kostede... 200, det er 12 kroner. 12 kroner? Hold da. Alt er billigt herude. Det er muligvis 13 kroner eller 14. Jeg ved ikke, om det er det. 45 for rygsækken, selvom... 45 kroner for rygsækken. Det er en kopi. Ja, det er en kopi. Face, men 45 kroner, det er jo... Min bukser er altså også en kopi, jeg skulle sige. Ja. Ja, okay. Det er jo kopi bare herude, det er fint. Ja. Alt er så billigt. Ja. Skal jeg så gå over til dig, eller hvad? Nej. Skal vi? Har du slået? Ja. Hvorfor vender du den vej? Ja, fordi du kan så se i kameraet. Der er kamera her, ikke? Der er kamera på begge sider af det. Man må lære, så længe man lever. Nå, men det var fint. Sander sådan set sagt det hele. Altså, lige nu slapper vi lidt af. Jeg synes, det var den anstrengende køreturen. Det var mest med alle de forpuglede huller. Altså, så dårlige vejer. Ja, det er rigtig skidt, vil jeg sige det. Så er vi lidt spændt på det her. Altså, det er jo ikke en jungle. Vi bor uden for resortet, ikke? Sådan som vi lige ser det. Ja, det gør vi. Der er ikke så meget der. Og så bevæger man sig ind. Det er selvfølgelig for at beskytte. Jeg tror for øvrigt, jeg havde læst det. Det er for at beskytte dyrene. Så er der ikke så meget støj derinde. Så man kun kommer ind med jeepsen. Og der er et vis antal jeeps, der får lov at køre ind. I øvrigt. Af gang. Hvad
Vi tror nok, vi skal på sådan en jeeptur her i eftermiddag. Ja. Nu har vi spist frokost, så stod der på en tavle, der var safari i jeep. Ja. Det er okay. Så vi har to overnatninger her. Så i morgen har vi en fuld dag. Og så er vi blevet enige med vores chauffør om. Hemlal, tror jeg han hed. Har vi stadig siddet. At han kommer og henter os i overmorgen 7:30. Jeg synes faktisk, til Kathmandu. Det bliver en lang tur også. Det bliver en sej tur. I hele dagen. Det er mest fordi, at der er så helvedes meget trafik. Men ved at køre lidt tidligt her, så håber jeg, at vi kunne overstå det der meget dårlige stykke. Inden alt for meget trafik. Det er sådan lidt risky business, synes jeg. Og så var der... Jamen, det var det. Det var smallere vej. Ja. Og meget trafik. Og meget trafik. Okay. Jeg ved ikke, hvad de laver alle de der forpulte lastbiler. Nej. De oser og... De oser frygteligt. Ja. Og busserne kører for stærkt. De lokale busser kører for stærkt. Alt for stærkt. Og så har de... Deres støddæmper virker ikke, så det er helt hasarderet, når vi kommer i sving. Det vil jeg sige. Det. Okay. Ja, vi er lige oppe på toppen af vores hotel. Det er bare på... Det gør det ikke. Vi må tage lidt ud over. Altså, man kan se, hvor tåget det er. Altså, den der smog ligger der faktisk. Jeg synes, jeg kalder det smog. Jeg tror ikke bare, det er smog. Men ellers er det jo flot, der bliver bygget herovre. Men det man også kan se, det er, der er bygget over det hele. Der er bygget og bygget og bygget og bygget. Det som i sin tid var grønne rismarker, det er nu bygget til. Vi har fået at vide, at der er 5 millioner mennesker. Historien går noget i den her retning. 1990 var der 1 million. 2.000, 2,5 millioner, og i dag 5 millioner. Efter krigen, altså med maoisterne, er de væltet ind til byen. Det har ikke været bare skæg, at de flygtede sådan set fra landet og ind. Kongen han blev styrtet i 2001, og så blev det hans... Noget familie. Jeg tror, det var hans bror, som overtog, men han blev så afsat. Han har været sådan en overgangsperiode i hvert fald fra 2008. Og 2008 til nu er der sådan et såkaldt, er det en såkaldt republik og et såkaldt demokrati. Altså, der er vist nok stadigvæk meget, hvad hedder det, korruption. Men da jeg var her i 1976, der er mit gæt, at der har været en halv million eller derunder. Så alt det, som jeg har set her, som har været grøn rundgang. Altså, det er nu bygelse. Nepal er møghamrende beskidt. Der er meget os for bilerne. Det bliver et problem. Det må blive et problem. Det er et problem. Det er et problem for os alle sammen. Vejen er elendig. Men folk er utroligt venlige og rare, søde. Mødekommende og kan ikke gøre en kat for træd. De er jo både buddhister og hinduister. De er primært hinduister. Men en af vores guider sagde, at det er ikke fedt at blive buddhist eller hinduist. Det er det i hvert fald her i Nepal. Det vigtige er også, at vi kan føle os. Vi føler os helt trygge her. Fuldstændig trygge. Vi har slet ikke været bekymret for at blive bestjålet eller noget som helst. De er meget, meget søde alle sammen. Det er det, kan man. Ja. Så det har været alle tider, som vi har haft en sommersmiddag. Nu havde vi startet ved Istanbul. Tiden er gået hurtigt. Nej, den har ikke gået hurtigt. Det er meget. Ja. Fra Tiger, vores fantastiske guide, op i Samari, Banyang, til Brahma, som vi havde nede i Sidon. Det er et stavesigt vand, men de udtaler Chidon i nationalparken, hvor vi redde på elefanten. Og han tog os med ud i junglen, og han var også fantastisk. Det var rigtig svært. Så på den måde, det var en stor oplevelse. Jeg blev skuffet lige da jeg landede her. Ej, vi er skuffet over, at vi ikke har set Himalaya-bjergene. Ja. Det har vi faktisk ikke. Nå, det passer ikke. Nej, vi har ikke set Fiskehalebjerget. Vi kunne ikke se noget som helst i... Vi har set fra Bandipur. Ja. Der så du...
Ja, det er rigtigt. Og de billeder er jeg lidt spændt på at se. Men det, som man ser her, så er det jo dis. Det er, man kan ikke se bjergene her. Ja. Jeg ved ikke, om det er det. Det tror jeg, det er smart. Det må det være. Se, det er så klart, som man kunne for 40 år siden. Det er så længe siden til det. Der er kommet et par biler siden da. Der er kommet et par biler siden. Specielt det er smart. Så er det i morgen tidlig. Vi skal op. Hvad synes du? 5:30. Flyver vi hjem. Ferien er slut. Det har været en super ferie. Spændende. Masser af oplevelser. Ja, masser af oplevelser. Vandretur. Den værste biltur, jeg har haft, det er, da vi kører derop til. Så er man her. Ja, altså. Men det gik. Hvad skal man op? Ja, det kan simpelthen ikke beskrives. Vi kørte nærmest i en flodseng. Op i den landsby, der var det jo ikke så der meget støv. Vi har meget støv. Så vi er også ude på grænsen, men der er meget støv, fordi det ikke er asfalteret. Jorden. Alt støv. Ja, alt støv. Ja. Men en fed ferie. Kanon. Altid. Ja. Hej. Hej.